Hej Oscar, du fylder 19 år i dag. Jeg vil bare lige ønske dig tillykke her på de 19 år. Og så vil jeg bare lige sige, at jeg er nok ikke den eneste, der vil ønske dig tillykke. Jeg har nemlig allieret mig med en masse af dine kammerater til at sige tillykke, og de kommer her. Jeg håber, du bliver glad for det. Og jeg vil desværre ikke nå at få alle med. Der var mange, der ikke kom med, men jeg håber, du nyder det alligevel. Ja, goddag, Oscar. Du har så fødselsdag. Tillykke med. Tillykke. Selv tak. Freu dich. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Tillykke, Oscar! Tillykke! Tillykke, Oscar. Tillykke, Oscar! Med hvad? Med de 19 år, som jeg gætter, du bliver. Tillykke med fødselsdagen, Oscar! Tillykke med fødselsdagen, Oscar! Tillykke! Tillykke! Tillykke, Oscar! Tillykke, tillykke! Tillykke for helvede. Tillykke, Oscar! Tillykke, Oscar! Tillykke! Tillykke! Tillykke, Oscar. Tillykke! Tillykke! Tillykke til Oscar. Tillykke! Hej, Oscar! Stort tillykke med fødselsdagen. Ha' en god dag. Hej, Oscar. Tillykke. Tillykke, Oscar! Tillykke med den lille svans. Kære Oscar, hjertelig tillykke med fødselsdagen. Og brug nu pengene fornuftigt. Tillykke, Oscar. Tillykke, Oscar. Tillykke, Oscar. Tillykke, hvide mand. Du fortjente det. Tillykke, Weidemann. Tillykke, Oscar. Hej, Oscar. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke. Tillykke, søde Oscar. Og jeg håber, du bliver præsident. Tillykke, Oscar. Tillykke med de 19 år. Tillykke. Hej, Oscar. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke, Oscar. Tillykke!